Hej og velkommen til den her video. Jeg er tilbage i min lejlighed efter en dejlig tur til Japan. Og nu, der skal vi lave en video, som er en reklame for Arbejdernes Landsbank. Fordi lidt tidligere på året, der blev jeg sendt ud på en mission, hvor jeg skulle ud og hjælpe unge mennesker, som måske har sådan lidt udfordringer i hverdagen. Fordi når man er ung, lige flyttet hjemmefra osv., så er der rigtig mange ting, man skal tage stilling til. Og nu, der er det blevet tid til, at jeg skal sendes ud på endnu en mission. Jeg skal nemlig ud og hjælpe endnu flere unge mennesker. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Velkommen til Rasmus Redder Dahl. Jeg står i en baggård, som nogle af jer måske godt kan genkende, fordi sidste sommer, der boede jeg jo her i et par måneder. Hvad hed den efterskole, som jeg gik på? Den er svær. Du har sagt det til mig. Jeg har sagt det til jer begge to. Det mange gange. Ja. Nej, den så jeg ikke svar på. Det første straf, og du skal waxes. Nej, jo, du skal nu waxes. allerede. Er du klar? Nej. 3, 2. Og så flyttede jeg ud, fordi at en, der hedder Russell, han skulle flytte ind. Jeg boede sammen med Jonas og Simon, og nu bor de der så alle tre. Og jeg har været på besøg et par gange, og jeg har lidt på fornemmelsen, at der måske ikke er verdens bedste stemning. Der er nogle forskellige ting, de er uenige om og sådan noget. Så nu prøver jeg at gå op, og så ser vi, hvordan det står til, og så kan det være, at jeg skal fungere som en eller anden parterapeut. Vi får at se. Lad os prøve at gå derop. Så må vi se, om de er hjemme. Det håber jeg. Og så har jeg bare kamera alt muligt med. Goddag. Hvad laver du her? Hej. Hej. Goddag. Goddag. Jeg har lige kamera med. Kom ind. Okay, du har taget. Det er en surprise. Jeg er her for at hjælpe jer og redde jer. Hold da kæft. Ja. Kom ind. Vi skal lige... Jeg fortæller jer, hvad der sker. Efter jeg er flyttet ud, og jeg selvfølgelig har været på besøg et par gange, så føler jeg lidt, der er måske kommet sådan en dårlig stemning her i lejligheden. Der er nogle forskellige ting, som I er... Ja, som I måske er lidt trætte af. Og Simon, hvis vi nu starter med dig. Ja, vi skulle holde fest for 2 uger siden. Fødselsdagsfest, mig også. Ja. Men det måtte vi ikke. For dig, Jonas. Det var på en søndag, de ville holde fest i lejligheden. Og jeg skulle op på arbejde klokken 7 dagen efter. Ja. Og der var jeg sådan, det synes jeg måske lige var at stramme den lidt for meget. Du har også holdt fest på en søndag. Ja. Det har du. Og der gav vi dig lov. Det var fordi, vi havde haft afslutning med PS4. Altså jeg ringede op til Simon, jeg synes måske, det er en lille smule tarveligt at bruge den. Fordi jeg ringede op til Simon og sagde sådan her til ham, prøv at høre, det er noget, der betyder rigtig meget for mig. Det var noget afslutning, jeg skulle holde. Eller det var ikke planlagt, jeg skulle holde det, men vi ville gerne afslutte noget på en ordentlig måde. Og så besluttede vi så at tage nogle stykker herhjem, for bare lige at få en afskedsbajer og en skål, og så gik vi igen klokken, tror jeg, det sluttede klokken 10:30 eller sådan noget. Det var ikke mere end 11, så... Det passer ikke. Jo. Er der andre ting, som sådan trykker jer? Er der noget, der trykker dig, ud over det her festeløg? Jeg bliver nødt til lige at vise det så. Altså, Ja. der er, i opvaskemaskinen, der har vi jo ikke... Altså, det er jo ikke synderligt meget plads til 4 mennesker. Og sådan ting som for eksempel tallerkener og glas. Glas, der står nede i den nederste hylde. Ja. Russell. De hører op på øverste hylde, hvor den her så tværtimod ikke hører til, og den her ikke hører til, og den her ikke hører til. Det giver jo bedst mening, at de her tallerkener, de står herovre i en kæmpe. Jonas, du siger, at jeg ikke kan finde ud af at lægge morgen, men prøv, hvem er det, der lægger hele skåle og hele gryder, i stedet for bare at tage dem i hånden? Er det dig, der har lagt den her, Russell? Nej. Er det dig, der har lagt den dernede? Du siger, at jeg har problemer med den her, og dårlig sådan her, men har du nogensinde tænkt på fryseren? Du har så meget med der, så jeg skulle næsten tro, at I skulle spare op til at gå hi om vinteren, Jonas. Er det fordi, det vil være vinter? Du synes, at jeg fylder meget i fryseren. Til gengæld så synes jeg, at du fylder fucking meget i køleskabet. Det her er ikke min. Det her er ikke min. Jonas, Det her er du har lige vores. købt den der Det her er ikke for min. en time siden, Jonas. Den her? Ja. Jeg har sgu da købt fresh. Apropos dårlige vaner med Simon. Hvad fuck er det der? Jeg er simpelthen nødt til at fortælle, hvad det er. Da jeg boede her, der stillede Simon altid sit glas her om morgenen, når han har spist morgenmad, og slog han det stå, indtil at han skulle spise aftensmad. Jeg står der til næste gang, jeg skal bruge det. Det er da irriterende, så du drikker det beskidt glas. Det er jo ikke beskidt. Det er det da. Du har sultet på det. Ja. Se, prøv at drikke det her. Nu har jeg sultet på det. Jeg kan ikke se problemet i det der. Nej, men prøv at se. Problemet er, at vi kan ikke se problemet. Drenge, prøv lige vent lidt. Jeg har lidt ting. Det der glas, jeg svær, det Drenge. Jeg har en bamse her, som er talebamsen. Så nu, fordi det er lidt ligesom børnehave, der skal I må ikke kun tale, hvis I har bamsen. Så nu starter vi med dig, Simon. Hvad får dig til at føle, når de siger det her om glasset? Det kan jeg egentlig ikke se det store problem i. Nej. Glas. Okay, nej. Og hvad tænker du, med at han ikke rigtig kan se det? Altså, skal han ikke bare fjerne det? Jo, jeg synes egentlig, det er lidt irriterende, men ja.
Han kunne bare fjerne det egentlig. Og hvad tænker du? Altså, jeg tænker, for at vi skal ligesom gå på et kompromis, så kan vi jo aftale, at... Altså, jeg synes, det er meget irriterende med glas, men jeg tænker på, altså... Hvis det er, du insisterer på at have det glas, kan du så ikke tage det over og stille det ved vasken i det mindste, sådan, så det ikke står ved spisebordet? Jo. Noget du vil være bedre til? Hvis det er det, der skal til. Okay, ja, men det handler faktisk ikke kun om glasset jo. Det er jo generelt uvenner hele tiden, tænker jeg. Hvad tænker du? Altså, uvenner. Ja. Rasmus, altså, vi har boet sammen i et år nu, og altså, vi hygger hver dag, vi spiser mad sammen, og vi spiller sammen, og jo. Og det, altså, det virker som om, at du prøver for os til at være uvenner nu, Rasmus. Nej. Jeg synes faktisk, at det største problem, det var faktisk, at du boede her. Fordi at der var alting så firkantet. Og alting var sådan, alting skulle være rent, og prøv at, nu sidder vi og hygger, og vi sidder og spiser. Du har faktisk overhovedet ikke tid til os. Du sover hele tiden på værelset. Du sad hele tiden inde og arbejdede. Jeg har fandme også hørt nogle historier. Ja, det er det, og vi, altså, du var et, prøv, jeg tænker... Jeg er her for at hjælpe jer. Ja, og jeg tænker nu... Det går ikke særlig godt. Skal vi ikke have... Vi er blevet enige, vi løste glasset. Tak for hjælpen, Rasmus. Du kan dine sko, hvor dem kaster jeg ud til dig. Ja, kom. Bare tag sko. Ja. Værsgo. Ja. Dem her. Kom, Ja. nu skal vi. Skal du have? Nej, vi holder den. Nej, det er ikke mine sko. Her. Du får dem her. Ja. Jeg ringer, ikke? Ja. Farvel. Og så... Vi skal nok give besked, og tak for hjælpen. Farvel. Ses. Husk at se nogle flere videoer over på Arbejdernes Landsbanks unge kanal, hvor jeg er ude og hjælpe flere med deres problemer.